Danmark er et grønt foregangsland. Hvor mange gange har vi ikke hørt det? Politikere og industri praler af, hvor grønne vi er. Ja, de gentager det så ofte, at langt de fleste danskere tror på det, og det er også meningen. Men vi er bestemt ikke et grønt foregangsland. Det er jo først og fremmest afbrændingen af olie, kul og gas, der skaber klimakrisen. Fossile brændsler udleder klimagasser, der lægger sig som en boble rundt om planeten, så varmen ikke kan komme væk. Global opvarmning. Fossile brændsler bruges til at producere alt det, vi forbruger. For eksempel biler, tøj, beton, elektronik. Ja, alt det, vi bruger. Så er det jo også logik for perlehøns, at jo mere vi forbruger, jo værre bliver klimakrisen. En danskers privatforbrug er blandt de højeste i verden. Her i det grønne foregangsland forbruger vi så meget, at en gennemsnitsdansker udleder mere end dobbelt så meget CO2 som en gennemsnitsverdensborger, og mere end 3 gange så meget, som vi bør for at overholde Parisaftalens klimamål. Vi danskere er simpelthen nogle af de allerstørste miljøsvin her på jordkloden. Tal er taknemmelige. Når du hører, at Danmarks udledning af CO2 falder lidt, så husk, at udledningen fra produktionen af det, vi bruger, ikke regnes med. Så hvor bliver det grønne foregangsland lige af? Vi snakker i øst og vest, og vi bryster os af at være så grønne, men vores plads blandt de allerstørste klimasyndere taler for sig selv. Og politikerne, de taler ikke om denne sorte plet på det grønne skønmaleri. De taler om CO2-fangst, power to X og pyrolyse. De taler om tekniske fix, der skal sikre, at vores overforbrug kan fortsætte. Det er politikernes dagsorden. Der er lige kommet nye tal for dansk økonomi, og den buller frem. Minister, Dansk Industri og bankerne jubler. Dansk Erhverv udtaler en bragende flot vækst. Og det fortsætter. Nye tal fra Energistyrelsen viser, at vores privatforbrug vil stige med 12% de næste 10 år. Retningen er klar. Højere forbrug og mere vækst. Alle ved, at vi lever langt over evne, men vi lukker øjnene for det. Politikerne tager skyklapper på over for kerneproblemet, vores overforbrug. Det italesættes simpelthen ikke. De fleste danskere ved godt, at det er galt fat med klimaet. Mange af os prøver i det små at lægge vores vaner om og genbruge, i stedet for at købe nyt. Men vi får ingen hjælp fra politikerne. Industrien har fri adgang til at bombardere os med reklamer. Lukkeloven er næsten afskaffet. Forretninger har nærmest altid åbent. Black Friday ender endnu bedre Black Week. Vi tæppebombes med køb. Større og større, mere og mere. Devisen er, jo mere du har, jo lykkeligere er du. Så det er virkelig op ad bakke for os fodsoldater at reducere forbruget, når der ingen hjælp er at hente fra dem, der styrer butikken. Vi mennesker er nu engang sådan indrettet, at vi ikke vil undvære noget, vi har i forvejen, og vi vil helst have endnu mere. Sådan er vi bare. Og derfor skal politikerne tvinge os til at undvære. Men det er der ikke mange stemmer i endnu. Vi har masser af love, der tvinger os til at opføre os på måder, der er bedst for fællesskabet. Love om hastighed på motorvejen, lukkeloven, byggeregulativer, sikkerhedsseler, køb af alkohol. Ja, næsten alle love regulerer jo i realiteten vores adfærd. Hvorfor kan vi så ikke have en eneste adfærdsregulerende lov, der begrænser forbruget og dermed afhjælper det største problem i menneskehedens historie? Hvorfor har vi ikke en eneste? Hvad kunne det så være for nogle love? Ja, her kommer bare nogle skud fra hoften fra en lille lægmand. Gør det billigere, som vi skal gøre mere af. Det kan være grøntsager, cykler, solceller eller offentlig transport. Gør det dyrere, som vi skal gøre mindre af. Det kan være flyrejser, animalske fødevarer, benzin, nyt tøj eller hvidevarer. Støt genbrug økonomisk og gør nye indkøb dyrere. Støt reparation af ting som hvidevarer og tøj. Støt renovering af bygninger frem for nybyggeri. Og støt genbrug af byggematerialer. Byg i træ og svampeblokke i stedet for beton. Beskat luksusforbrug hårdt.
Begræns forbrugsfremmende reklamer. Stop eksporten af animalske fødevarer og bliv gode til at lave plantemad. Sæt solceller på offentlige bygninger. Forbyd belysning og skru ned for varmen i butikker og offentlige bygninger, når de er lukkede. Luk butikker på for eksempel søn- og helligdage og indfør måske bilfrie dage. Men sparsommelighed er ikke på politikernes dagsorden. Det er no-go. Tværtimod så handler det om mere forbrug og mere vækst. Fremtiden vil vise, at det er den forkerte strategi. Der er jo mange, der siger, at Danmarks udledninger kun er en dråbe i havet, og at det ikke hjælper noget på de globale udledninger, at vi sparer og lægger os i selen. Det er et bekvemt, men tomt argument. For betyder det så, at fordi de andre tisser i badevandet, så kan vi også gøre det? Det er den ene ting. Og den anden er, at hvis vi som det første land udvikler virkemidler, teknologier og tankesæt til at reducere, i stedet for at øge forbruget, og hvis det er det, der bliver hele verdens udvej, så kan det også gå hen og blive en god forretning, ligesom vindmøllerne. Og hvis vi tjener på det, jamen så kan de penge jo bruges til at hjælpe andre ind på samme vej og til at mindske uligheden. Altså jeg ved jo godt, at de fleste vil tænke, den mand er jo simpelthen ikke rigtig klog. Han er komplet urealistisk. Og ja, det er urealistisk lige nu. Men efterhånden, som klimakrisens konsekvenser bliver tydeligere, så vil omstillingen til et mere nøjsomt liv blive så meget sværere for os, i forhold til, at vi begynder at tænke i de her baner nu. Og altså, jeg taler ikke om kommunisme og benhård styring af, hvad vi gør og ikke gør. Jeg taler ikke om, at vi skal lægge alting om lynhurtigt og nærmest bo i jordhuler. Jeg taler om retningen. Den retning, vi vælger at gå. Når retningen bliver at reducere forbruget, når lovgivningen tvinger os til at bruge mindre og blive lidt fattigere i stedet for rigere, så kan vi med rette kalde os et grønt foregangsland. Lige nu, der skider vi i vores egen rede.